Men det er måske dumt, jeg begynder at stille så mange spørgsmål, nu hvor at der er så mange ting, der ikke giver mening. Spiller vi nok bare her og siger, eller at jeg holder min kæft og spiller videre. Det er der selvfølgelig mange spil, der gerne vil have, men altså... Jesus Christ. Oh god. Sådan. Passer lige. Oh. Super. Tungen lige i munden. Det var sådan, det lød. Kom så. Er vi der? Nej, ikke helt. Ikke helt endnu, nej. Au, for helvede. Åh, den missede jeg lige. Det var ellers sæt over. Den er sekvens så dårlig og kedelig. Goddammit, Kratos. Hvorfor skal du også hernede igen? Det er virkelig fæsent. Ser så sent i spillet. Skal vi bare tilbage til et sted, vi har været. Se, nu er han her igen. Great. Hvad kan vi bruge det til? Ikke en skid. Åh ja, super. Kom her. Det skal jeg. Hvis jeg husker rigtigt, så er han en værre satan. Vi mødte ham tidligt i spillet, men jeg tror vist, at det er en stærk udgave, det her. Og ja, hvis jeg ikke passer på, så udvikler de små sig, så... Kan jeg ikke bare... Eller også så eksploderer de bare for at irritere mig. Jeg er ikke helt sikker. Jeg må hellere bare skyde på ham, og så sørge for, at det... Eller så håbe på, at det spreder sig. Sådan. Af med en af hovederne. Du vælger hvad for en. Nej, just kidding. Det gør jeg. Den der bliver det. Ah, goddammit. Et target, så det er frem med boxhandskerne. Ah, great. Men så tager jeg der. Er det ikke den her? Jo, det er det. You and me. Du har ikke nogen vægge, du kan løbe op på. Nå, oh, okay. Den gik ikke lige. Nå, forhåbentlig bliver der et godt checkpoint her. Hopefully. Sådan. Okay, de der små hunde, de skal ikke irritere mig. Jeg skal bare fokusere på dem. Jeg har faktisk ikke taget noget i skade endnu. Ah, okay. Det skulle da nok ind. Det skulle selvfølgelig lige ændre sig. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg vil bare gerne lige give ham lidt ekstra skade, fordi jeg frygter, at når jeg gør det her, så kommer hans venner. Ja, det gjorde de også. Great. Jeg ved ikke engang... Kan min Limian Cestus smadre ham der, altså tyren tilbage, eller kan jeg måske godt. Jeg kan mit parry move i hvert fald. Sprug noget magi, så. Okay, er det her det sidste? Det tror jeg. Nej, ikke helt. Great, godt. Ah, great. To af dem. I hvad jeg brug for. Lidt irriterende, det er så lang tid siden, at jeg kæmpede mod dem. Så det er svært ved at vende mig til det igen. Jeg var ikke andet end at bare trykke firkant, og så blokere. Det fungerer fint nok, men ikke særlig interessant. Oh, shit, hvorfor glemte jeg det her? Det er lige et lille cheap trick her til sidst. Tak skal det have. Så kører vi den igen. Blokerer du alle mine angreb? Hvor fanden? How dare you? You asshole.
Oh well. Og bare med at blokere. Jeg tror ikke, der er nogen angreb, jeg ikke kan blokere at this point. Og de ikke har noget fucking loft, de kan hoppe rundt på. Noget tag. Ned Hades, hvis I skal finde et loft, så skal I fandme gå langt op. Det kan jeg godt love jer. Og hvordan fanden er de overhovedet også kommet herned? Altså den der Hades Hound, kan jeg måske forstå. Den passer der ind, men dem her, det var jo oppe på Olymp. Jeg slås imod dem. Igen, skal virkelig ikke stille spørgsmål at this point. Nå, de kunne godt finde ud af det alligevel. Brug bare en usynlig væg. Der er nok. Ja, souls. Der er lige død lige efter en anden. Nu er der altid noget. Har jeg tjekket herovre egentlig? Stadigvæk krukker. Hvordan kunne jeg glemme mere? Der kom en ny. What the brown? Jeg kan ikke huske om jeg missede den der first time around. Gjorde jeg måske. Ah, okay. Det kan bare være, det er sådan en ekstra for dem, der virkelig er så desperat, de bliver nødt til at tjekke de steder, de allerede har været. Oh well, jeg klager ikke. Kun lidt. Ja, jeg tror bare, jeg bliver nødt til at stå her, gør jeg ikke? Skal I dømme mig igen? Kom så, I vil jo gerne. Hvordan ser min fremtid så ud? Ser pisse god ud, gør den ikke? Nå. Men hvis I tænker over det, så gør jeg sgu lige der. You kidding me? Op igen. Nej, jeg behøver ikke at se det der 1000 gange. Jo, check. Nå, den bliver healet. Okay, super. My bad. I det mindste går den der port ikke ned igen. Det er da altid noget. Jeg ved ikke lige, er det her rage? Eller er det en blanding? Nej, det er en blanding. Okay. Jo, health. Fordi jeg fik blandingen. Det var super. Jeg er desværre nødt til at få health. Jeg kan ikke klippe nogen. Super. Så en K-8. Okay. Kanon. Ah, great. Det kunne ikke være nemt, kunne det? You had to fuck it all up, didn't you? Kan jeg virkelig ikke kaste den ind i de andre? Det kan jeg åbenbart ikke selv bestemme. Great Scott. Så det er ikke personligt. Jeg skal lige en upgrade. Jeg skal ikke tage personligt, at jeg ignorerer jer lidt. For at gå ind i mine dybe tanker. Level 5. Increased damage, Neiman Roar, level 3. Det er så min magi, ja. Jeg kan ikke upgrade den, da jeg. Ellers så har jeg upgradet alt det, jeg ved. Det er bare en Nemesis Blade, jeg mangler. Jeg mangler ikke engang særlig meget. Det er jo bare kanon. Det viser bare kids, at det kan betale sig at udforske miljøet. Men det viser så også, at de har været rigtig, rigtig dårlige til at pace spillet. I forhold til våben og Red Orbs. Og bare collectibles generelt, faktisk. Sådan. Det var fæsent. Nå, kom her. Sådan. Ah ja. Se, der var noget pixie dust. Der var bare noget før, men der havde vi ikke helt Helios' hoved, så... Oh well. Den har vi vist læst, den gider ikke læst igen. Sådan, så lad os nok komme med jeres hoved. Så lige finish the job. Nå, det kom så ikke til at ske åbenbart. Are you kidding me? Virkelig, kan den ikke blive fucking smadret den her? Det kan den åbenbart ikke, men siger i vejen af en eller anden fucking dum årsag. Skulle lige godt sagtens. Jeg skal bare blive ved, indtil den bliver smadret, eller? Sådan. Jeg skulle også lige til at sige, hvis han kunne hele sig selv, så er der et eller andet helt i vejen. Så ja, godnat med dig. Du er en maskine, som alligevel har en eller anden, et eller andet intellekt. En eller anden AI. Så jeg ved ikke.
artificial intelligence, hvis jeg lige glemte det. Så jeg ved ikke lige, hvad der sker med dig. Jeg har slukket åbenbart bare for dig. Oh well, sådan kan det gå. Jeg ved ikke, jeg føler mig lidt hurtigere uden Nemian Cestus. Minnesauerhorn. To mere, siger du? Jeg er lidt bagud med dem, så. Det var da ærgerligt. En note. Nej, ikke Young Soul. Jo, det har jeg. Det har jeg læst. Yeah, en mere, så er der. Kan vi lige så godt åbne. Og lad os så gå herind. Musikken, den ramper godt op, men det er bare ærgerligt, der er ikke noget action, så. Okay, lad os snakke for hurtigt der. Lige få smadret de sataner med skjold. Ja, yeah, now I parry mode. What an asshole. Kan du ikke bare ryge hovedet over din satan? Really? Den vælger du simpelthen at blokere. Af alle angreb, så vælger du at blokere den. Din helvede satan. Din satan. Ligger du utroligt, som de her kampe lige strækker ud. Men ja, det er også på hard, så... Bare så irriterende, at der skal være sådan en irriterende... frustrerende forskel mellem normal og hard, fordi der er ingen af dem, der passer sådan lige perfekt. Enten så er det for nemt, eller også lidt for svært. Sådan som jeg ser det. Great Scott, hvis jeg fucking dør nu. Ja. Thank God for timing. Glemmer helt at bruge buen. Godt, at jeg skulle gøre det lidt mere. Kan jeg jo egentlig så godt. Jeg bruger jo ikke rigtig nogen items lige for tiden. Kan du ikke bare fucking dø? God. Jeg skal egentlig bare vente ind mellem hans angreb, for at kunne udnytte chancen ordentligt nok. Men ja, lad os gå ned ind under.